Fortæl lidt om, hvorfor der sker noget herude i dag, og hvad det er, der sker. Jamen, der sker jo det, at eksotiske insekter, som vi hedder, som er en forening uden ryggrad, som vi kalder den, som er for hvirvelløse dyr, lige fra, ja, fra ingen ben og så op til 1000 ben, som vi kan sige, holder messe for vores, egentlig mest vores medlemmer, og så selvfølgelig for interesserede, som kunne tænke sig at komme og få et lille gys eller kigge på tingene, eventuelt komme ind i den nye, specielle verden, hobby, vi har. Og ja, det gør vi jo bedst ved at holde de her messer og åbne for publikum. Og jamen, vi holder to messer i Roskilde og så en her i Aarhus. Før har vi været i Hobro i år, nu er vi flyttet til Aarhus. Og det går egentlig fint. Vi fylder sådan en hal der med over 230 meter borde med sælgere, alt fra, om det så er små pivdyr, så op til store slanger og fireben og frø og, ja, hvad har vi, edderkopper, skorpioner, det hele. Det er simpelthen, hvad man kan finde herinde. Hvad er det der for en? Det er en tæppepyton. En tæppepyton? Ja, den kommer ned fra Papua Ny Guinea. Okay. Du ved, nede, hvor Indonesien den går mod ned mod Australien, lige nord fra Australien, ja. Der lever den naturligt. Og ham der, han er så stor, som de bliver. Jeg vil ikke gøre det. Det siger de også, at man skal håndtere det. Det er ikke kæledyr. Det er ikke kæledyr, det er krybdyr. Godt. Du må gerne gøre det. Nej, jeg tør ikke. Jeg skal lige spørge dig, hvad hedder det? Hvorfor er du her i dag? Jamen, jeg havde lidt dyr, jeg skulle af med lidt edderkopper, så regner jeg med, at jeg sælger dem, og så får købt lidt andet hjem. Så det er både for lige at komme af med noget af det her sådan i overskud, og så for at få nye dyr hjem til samlingen. Så jeg får købt lidt skraldemænd til at lige rydde op i terrariet. Det er også noget, der er godt at få hjem fra messer og sådan noget. Så skraldemænd? Ja, det er små tropiske bænkebidere, der spiser afføring og alt muligt fra edderkopperen. Så de rydder sådan set op, sådan at man ikke får en alt muligt befængt inde i terrariet. Din samling derhjemme, hvor stor er den? Hvor står den i? Jeg tror, jeg har 85 fugleedderkopper. Så nogen venner? Ja. Masser. Har du kæreste, ja, jeg har også kæreste, og han er også med. Det er ham, der står for foderdyren, og så kører han også kameleoner.dk, og ja, han er også med i Chameleon Specialist Group, så han er rimelig tæt på kameleonerne. Jeg står for edderkopperen dem, så det er rimelig meget fyldt op med dyr. De der edderkopper, hvad kræver det af hjemmet? Hvordan skal hjemmet være indrettet med alle de edderkopper? De kræver jo ikke så meget. De er ikke særlig pladskrævende eller noget. Og de kræver ikke en masse strømkilder og sådan noget. Du skal ikke til at sætte en masse lamper og sådan noget til. De er super nemme at holde og super nemme at passe. De skal bare have et insekt en gang imellem. Og så skal de lige dusjes lidt, alt efter hvad art det er. Der er nogen, der skal gå fugtigt, nogen, der skal gå tørt. Så det er super nemt at holde edderkopper. Hvorfor synes du, edderkopper er spændende? Jamen, jeg ved det ikke. Jeg fik en i 17 års fødselsdagsgave for, ja, hvad er det, hver 14-15 år siden. Og det har bare bidt sig på lige siden. Og så gik jeg i gang med dyrepasseruddannelsen. Så fik jeg lidt flere hjem, og så begyndte jeg at håndtere også, og fandt ud af med at parre og sådan noget. Så det har bare spredt sig ud over hele hjemmet, sådan set. Hvordan parrer man to edderkopper? Eller hvordan gør man det? Eller? Jamen, man skal have en, der er kønsmodende hver, og så er det bare at sætte dem sammen, og så klarer de sådan set det hele selv. Man kan stå med nogle grydeskærer og sådan noget, lidt pincetter og sådan noget, og forsøge at skille dem ad, hvis der er sådan en, hun er aggressiv på en spisehand. Men man skal ligesom lære at så lige læse deres handlinger og sådan noget op til. Altså, de trummer jo til hinanden, og hvis der er sådan en, hun ikke trummer tilbage,
så kan man risikere, og så skal man lige være på vagt, fordi så kan hun finde på at nakke ham. Så. Og det sker jo også i naturen. Hvordan kan man se, om en, hun er kønsmoden, eller hun er for gammel med fars? Der sidder sådan en lille flap lige her. Og hvis der er sådan den flap, den sidder der, så er det en hund. Det er sædgemmen ved æderkoppen, den hedder Ebegyne. Hvis der er sådan en han, så er det simpelthen bare helt glat der, hvor den flap den sidder. Så det er den 100% sikre måde at så kigge på. Ellers så kan man kigge på undersiden af bagkroppen, og der kan man ligesom se der bagpå og ane, om der er den her Ebegyne, eller om den ikke er der. Er der noget, man kan med æderkopper, som er anderledes, end hvis man havde en kat eller en hund eller et eller andet? Hvorfor er det bedre med æderkopper? Altså, det er jo ikke et kæledyr som sådan. Altså, det er et bryddyr. Jeg håndterer ikke rigtig mine æderkopper. Det er egentlig kun, fordi jeg synes, de er flotte at se på, og de er spændende og pas og fodre og få til at parre sig. Og det er sjovt, når der er sådan, at der kommer kokonger, og der kommer små unger ud af det. Altså. Jeg ved ikke, hvorfor lige det skulle være æderkopper. Det kunne lige stå der være så meget andet, men det er i hvert fald der, min interesse den faldt. Og, ja. Ikke så meget mere i det. Hvad laver du til hverdag udover? Jamen, jeg er uddannet dyrepasser, og det er min kæreste også. Og det er også ligesom det, man kan se ud af vores hjem, at det vælter simpelthen i dyr. Hvis ikke man har noget arbejde, så må man tage noget med hjem. Jo, der er en hel. Jeg er ret sikker på, at de tager en nus. Far, det er der ikke. De er rimelig begejstrede for snegle, at sige sådan. Hvad koster et dusin af dem? Sneglen eller... Ja, dem der, hvis de kan, tager de dræber snegle? Nej, de tager kun snegle med hus. Ja. Så. Ja, så. Så meget pjat der. Hvad er du med her i dag? Jamen blandt andet de snegleskæng, de har stået og filmet, har vi med. Og så har vi en enkelt rød regnbueboa, og vi har lidt frøer og nogle tusindben kakalakker og nogle edderkopper. Tror jeg det er, så lidt forskelligt terræn og jord og sådan noget. De er bare meget hurtige. Jeg er dyrepasser, så dyr er bare interessante, synes jeg. Og så er krybdyr og insekter bare rigtig, rigtig spændende at se på, synes jeg egentlig. Spændende, hvorfor? Jamen fordi de er anderledes, og de, det er ikke ligesom en hund og en kat at have derhjemme. Altså det er jo et hobbydyr, som man kigger på en anden måde. Hvad er en anden? Jamen... For det første, så er det jo ikke nogen dyr, du sådan interagerer med, men noget, du kigger på og ser på. Og det er jo sjovt, når man fodrer edderkopperne og ser dem, når de sidder og spiser. Det er bare anderledes. Ja. Hvis nu skulle være den her dyregruppe, hvorfor er det den bedste dyregruppe af dem alle sammen? Det være noget andet? Der er meget andet. Jeg er ikke kun til krybdyr og insekter. Jeg er også til hund og kat og alt muligt andet. Jeg synes, at det her det nødvendigvis er det bedste, men det er spændende, og det er en let måde at have en masse forskellige dyr på. Altså, de fylder jo ikke ret meget, og de skal ikke luftes, som en hund skal. Der er de bagbenene hænge, som om de sådan er helt slat, og det ser sådan helt forkert. Så graver de sig bare fremad uden at bruge bagbenene. Hvor lang tid bruger man på sådan noget? Det må jo tage en helvedes tid. Et par timer løbet af ugen, og så i weekenden, så er der hovedrengøring. Og fodre edderkopper og gøre rent og fylde op i vandskål. Og det tager nok også et par timer i weekenden. Så i løbet af en uge, så bruger man nok mellem 4 og 6 timer. Så, hvad siger, når man skal på ferie? Man kan ikke, der er ikke en kattepension eller et eller andet. Altså, mange af dyrene kan jo klare sig uden foder. I hvert fald slanger og edderkop. Der kan de sagtens klare sig en uge eller to uden foder. Og hvis man bare sørger for, at de har fået vand nok, inden man tager afsted, så er det heller ikke noget problem. Man tager væk en uge eller to. Så det er også det gode ved sådan nogle dyr. De kræver ikke så meget af en. Har du et favoritdyr af de dyr, der er her? Et favoritdyr? Et favoritdyr? Altså, de alle sammen er jo specielle på deres egen måde, så altså, det skifter lidt. Lige i øjeblikket der er det jo snegleskikken. De er jo ret sjove og aktive. Men ellers så kronegækkerne. De er også meget spændende og nemmere at avle på også. Så
Så det er også spændende, men ellers slanger det er jo altid hit, for dem kan man også tage med ud til opvisninger og sådan noget. Jeg har haft med til premiere på Harry Potter film og sådan noget, og være klædt ud som Voldemort. Hvor børnene så kunne komme ind og prøve at øve en slange og sådan noget. Så jeg givet lidt ekstra til premiereaften på Harry Potter. Man siger jo, at man kan sige noget om det, man skal spørge folk om, hvad de godt kan lide ved en kat, så siger det dyr, man godt kan lide noget om en selv. Hvad, siger de her dyr også noget om dig, eller hvad? Eller hvad skulle du sige, hvis det var? De vil jo nok sige, at jeg er til lidt mere andre slags dyr, eller mere specielle dyr. Men, lidt mere nørdede, måske. Ja, lidt mere nørdede dyr, men altså, jeg er som sagt også ret glad for andre dyr, altså hund og kat. Jeg har selv kat også, så jeg er bare glad for dyr. De hænger med. Det hele hænger sammen. Herfra, det der hovedpude, så går de med mad, som de fisker herude, og her, der putter de affald i os. Okay. Rent det er godt, det. Hvad gør man, hvis de punkterer nogle af de der rum der, så har man med over det hele? Ja. Så er det slut med potteplanter. Så fanger man dem hurtigt smule. Det er dem, der. Hvor får du dine planter fra? Dem køber jeg i Tyskland ved en god bekendt, som importerer dem fra Colombia. Okay. Så alle de planter, jeg har, det er nogen, der er dyrket i naturen. Så det er ikke drivhusplanter. Altså det, der er med mange bromelier, hvis man køber dem, hvor de er dyrket i gardnerier, f.eks. i Holland, så er de dyrket ved, at de gasser planterne frem. Så det vil sige, den alder en plante på, eller den størrelse, en plante på et år har, det er måske en femårig plante i naturen. Og hvis du tager dem og sætter dem ind i terrariet, og du så ikke fortsætter med at give dem det her gas, det kvælstof, de giver dem, mener, så visner planten, fordi den simpelthen har den stofskifte, det er sat så højt op i forhold til, hvad det vil være naturligt. Så alt, hvad jeg forhandler af planter, det er dyrket i naturen. Det er fanget ude i det vilde? Nej, det er under naturlige forhold, altså under fri himmel, hvor de simpelthen har nogle store netdrivhus i Colombia, hvor de så dyrker dem i. Hvad er det, I har derhjemme, som kræver den slags? Det er kongebord. Kongebord. Slanger. Kongebord. Fælleslange. Altså i naturen, der lever det jo nærmest udelukkende af slanger. Vi får jo bifoder af slanger. Hvad er det? Jeg plejer at få med kanin og masse. Altså, det har jo en fin størrelse. Du har en slange, der er så stor, som en fisk af det. Jeg hørte i radioen en dag, hvor der var en mand, der sagde, at han fortalte, at han havde sådan et nært forhold til sin boa der, og fortalte til den her dyrlæge, at nu er den, altså, der var så tæt på ham nu, at den lagde sig ned ved siden af ham i sengen, sådan i længden og sådan noget der. Ja, for at måle ham af, som de siger. Ja, ja, så sagde ham der fyren der, så må du nok hellere komme af med den, for den skal lige se, om den kan æde dig, før den sætter tænderne i dig. Det siger de jo nok, lige godt det der. Men jeres, den er i et akvarium eller terrarium eller? Ja, det er det. Fordi rotterne, dem ved jeg, de er pakket i 100 kroner på. Det står udenpå på hovedet, gjorde det? Det tror jeg, det står. De her lige skal nok blive solgt. Jeg skal nok have en hos til de her rotter. En hos nu. Ja. Samme her, eller større, eller mindre. Det er tak større. Ja, så når vi parer dem og får æg, så lægger de jo æg dem her. Og der tager vi så typisk sådan et tuborkøleskab sådan et, med glasdør, ikke? Og så sætter vi varmepladerne her ind i tester dem op på siderne, eventuelt bund og top. Og så en termostat, som man kan købe i hvilken som helst tilbehørsbutik, der har bord her for eksempel, ikke? Sætter den på 32 grader, putter pythonæggen op i sådan noget, der holder på fugten, og sætter dem ind i de her kasser. 32 grader, og så står de derinde i cirka 60 dage, så er der unge. De er slangerne ikke sure, hvis du tager deres æg fra dem? Ja, det kan godt blive. Hvor mange bidmærker har du? Jeg har ikke nogen. Det kommer også an på, hvad det er for nogle slanger. Der er jo forskellige arter. Nogle, som er mere hissige end andre. Ikke? Så de her kongepyser, som vi har med at gøre her, de er normalt meget fra. Det er jo verdens mest udbredt, ikke? Hoppeslange eller kæleslange, kan man sige sådan, fordi de bider ikke.
De hedder ball pythons på engelsk, og det er fordi, når deres naturlige forsvar er rullet sammen i en kugle. Okay, og så kan du sparke dem væk. Ja. Yeah. Det er fuldstændig vildt. Så skal du slå til. Det synes jeg, du skal. Hun har haft skæld så derfor ser hun lidt træls ud af det. Dem til, hvad er det, er det bare legetøj eller det er det samme, altså krybdyr, det er jo det samme som akvariefisk. Det er noget du kigger på, det er ikke noget du tager op og kæler med. Det er observationsdyr. Men muskelskildpadder, de er ikke, der er altså ikke noget farligt ved dem, og det, man kan godt have dem uden at der ryger en finger. Exakt. De bider, men så ryger ikke en finger. Man kan godt mærke det. Det er altid godt med en hobby, man kan mærke. Jo, men altså, når man har de rigtige dyr, jeg plejer at sige, enten så har man maraner, eller også så har man i lære som klarmester. Det kan altid ses på en arm. Sådan er det. Hvor lang tid har du været i gang med sådan noget her? Ja, jeg var 5 år, da jeg startede, og har været medlem af NHF næste år i 40 år. Okay, det er sgu da fantastisk. Drukner de ikke, når de nu ligger dernede under? De er måske undervandsdyr. Det er, og de kan gå rundt meter vand, når der sker noget. Hvad skal de så have, så de kan komme op og få lidt luft? Og de skal jo kunne komme op på luft. Det er jo ligesom dig og mig. De okay. skal trække hver gang. Okay. De har ingen gælder eller en flaske. Nej, det er lungedyr simpelthen. Men når, hvis vandet er tilpas koldt, så kan de faktisk optage ilden igennem huden. Okay. Så man skal bare have dem stående i køleskabet? Det kan man godt. Så når vi tager på ferie. Jamen altså, om vinteren der går mine voksne i køleskabet. Ja? Ja. Okay. Går de også op på land? Sjældent. Okay. Så det er i virkeligheden mere et akvarie, end et terrarie, man skal have? Ja, det er dem, det er et akvarie. Altså mine går på land, når de skal lægge æg, og det er det. Hvorfor gør man det? Er det sådan en eller anden, man fik ikke lov til at lege med regnormen? Man fik netop ikke lov til at lege med regnormen, som gør. Det er jo det. Jeg skal prøve at holde min knægt fra at lege med de der ja. Regnormen, for ellers så går det bare fuldt koldt. Altså, jeg samlede snegle. Nu stod du og filmede mine snegle derinde. Som barn der samlede jeg snegle i min madkasse, og min mor hun var stjernetosset, når jeg kom hjem hver dag, for der var sneglespor i min madkasse. Og jeg tror, jeg voksede aldrig rigtig fra det, og jeg tror lidt, det er den der, mange af os er de der børn, der sad og rodede i jorden. Mm. Og det er jo typisk nørderi, som så er fulgt med os op i voksenårene. Altså, men det er de samme mennesker, der kommer på de messer, vi møder hinanden. Ja. Og der er jo udenlandske sælgere imellem svenske, norske, hollandske, hvad er der mere, tjekkiske. Og det er de samme hver gang. Altså, har du så sådan en favoritdyr, du dyrker snegle? Dyrker. Ja, det gør du. Man har jo oftest, det ved, man, altså, det ved vi jo, vi har jo vores egen små nischer, som vi bevæger os i. Jeg er mest til øjler, til geckoer og til snegle, og du er mest til slanger. Du har store leguaner og teoer, og det har du også, og meget store øjler. Altså, så vi har jo, ja, varaner, vi har jo meget forskelligt. Det er jo en meget, meget bred hobby. Meget bred hobby. Ja. Brede slanger. Jeg synes, at mit problem det er, jeg synes, at når man sådan står og kigger på dem, så kigger de på en, som om de godt kunne tænke sig at æde en. Det er altså, så synes jeg ikke, det er... Det her er jo ikke kæledyr, det er jo hobbydyr. Det her, det svarer jo til, at folk spiller fodbold, eller maler silkemaling, eller laver
dekopage eller et eller andet, eller spiller håndbold og sådan noget. Jeg ved godt, det er svært at sammenligne for folk, som ikke er i det, men for os er det det samme som at have en lidt speciel, det er jo en speciel hobby. Og det er jo ikke kæledyr, det er jo ikke dyr, vi klapper. Det er jo ikke dyr, vi... med sport, er det fordi, de stikker af, og man skal blive løbet rundt efter dem hele tiden? Især sneglene. Især sneglene, ja. Det er fast arbejde. Nej, altså, det er jo en fritidsbeskæftigelse, som vi bruger. Snegle er nemt at finde, fordi vi her i Follow Me, der er bare sådan et spor, hvor de har været. Jamen altså, jeg har en masse snegle, I gerne må få derhjemme. Ude i haven. Det er ikke helt det samme. Nej. Men altså, det har jo samme værdi for os, som altså det at have hest eller have hund på højt plan for folk, almindelige hvide mennesker. Det er bare, ja, eller fugle eller et eller andet. Det vil sige, det er fascinationen af at kunne få dem til at avle og... En generel fascination, og så er der også meget avls, altså genetik, og der er, altså, det er morfologi, jo, ja. Det er helt vildt spændende. Så det vil sige, at man, hvis man skal interessere sig for det her, så skal man først lære nogle meget svære ord. Nej, dem lærer man. Det er ikke nogen, der forstår, hvad man siger. Nej, jeg tror, de fleste mennesker starter med at gå i en dyrehandel og købe et eller andet, de synes er sjovt. Og så udvikler det sig jo. Og så de fleste mennesker får en lidt dårlig start i det her, fordi man køber et eller andet dyr, som man ikke ved noget om. Og så dør det i en dyrehandel. Og man bliver fejlinformeret. Og så søger man sine oplysninger, og dem finder man jo så i det her netværk af folk, som faktisk lever af det her til daglig, mere eller mindre. Så bliver man oftest fanget ind. Det, som starter med at være et dyr, bliver oftest til to, fordi så vil man gerne prøve at have 50. Unger eller æg eller 50 eller et eller andet. Det er jo så der, hvor man havner, hvis man ikke passer på. Ja, lige præcis. Så det eskalerer, men det starter jo som oftest for os alle sammen som et dyr af et eller andet, og så galopperer det ud over stepperne. Så skal man lige have en partner. Så skal man lige prøve at have en gruppe mere. Prøv lige at se den her art her. Den er faktisk helt vildt fed. Den kunne jeg også godt lige have plads til der. Og det er utrolig svært at begrænse sig i den her hobby. Det er helt åndssvagt. Ja. Ud med vægmaleri og ind med vægter. Ja, for der findes vel ikke kondomer for så små dyr og man kan lade være med at sætte dem sammen, eller man kan lade være med at ruge æg ud. Det er så lidt svært for dem, der føder levende unger, altså med de arter. Men ellers så kan du lade være med at sætte dem sammen. Ja. Men man skal ikke forsøge på at forstå det. Jeg tror bare, man skal acceptere, at sådan nogle her mennesker findes der også, men vi er ikke alle sammen skøre. Altså, det, nej. Måske nej, de fleste mennesker har den opfattelse. Det er, sådan, det er underligt, ikke? Ja. Altså, jeg har været i Afrika, jeg har boet i Asien. Og den der med at og ligefrem at have dem, fordi det er sjovt. Men det kommer an på, hvad du kommer fra. Jeg har haft ilder på et tidspunkt. Der købte jeg en ilder fra en ung pige, som havde en arabisk kæreste. Han var stjernebange for det dyr, hun havde, fordi der, hvor han kom fra, der var det skadedyr. Så det, som betragtes i nogle lande som at være skadedyr, og noget, man forsøger på at tage livet af for alt i verden, fordi det generer ens hverdag, er jo det, som vi ikke har som almindelige. Altså, det lever jo ikke naturligt her hos os, så fascinationen er jo anderledes for os, fordi vi ikke kan finde det ude i vores baghave. Altså, så sammenligningsgrundlaget med at bo i Asien, dernede, der sælger de jo skildpadder i spande på markeder til at koge. Ja. Altså, vi finder det mærkeligt, men det er jo fordi, det ikke er en del af vores kultur. Altså, så man kan jo ikke sammenligne det på den måde, men det er da rigtigt. I Kina, der spiser man jo alt. Det gør man. Og fred være med det. Hvis det har haft en puls, så er det mad, ikke? Det er det. Men altså, man kan sige, at det, der måske er lidt specielt ved os som værende hobbydyrs avlere og sådan noget, det er jo, at vi har ikke det der kærlige forhold til vores dyr. Død er en meget naturlig ting, for eksempel, i forhold til, hvis man nu havde avlet hamster eller hunde eller andet, så har man et helt andet forhold til, at man bliver ked af det, hvis de dør, for eksempel. Det er meget naturligt, at det sker. Eller at vi selv skal aflive. Eller at vi selv er nødt til at aflive noget eller andet. Det gør man sådan, så det der med at give dem navne og klappe dem og pente dem og sådan noget, det har vi jo et helt andet, meget distanceret forhold til, og kan slet ikke sætte os ind i. Jo, fordi de fleste af os har jo hunde og katte og sådan noget også, men hobbydyrene er noget andet, altså det er noget helt andet, og folk kan ofte synes, det er koldt og kynisk, og kan ikke forstå det forhold, vi har til det. Altså. Okay. Så det er ikke fordi, I er kolde og kyniske, det er bare fordi, sådan er det bare. Ja, det er fordi, det er ligesom kæledyr. De er jo ikke indrettet, ligesom vi er. De har ikke den der brug for at blive nusset og kælet og pustet om. De tolererer vores tilstedeværelse og tolererer, at vi kigger på dem. En stor del af det her er at forsøge på at matche så meget, som det er muligt. Et naturligt, kunstigt forhold for de her dyr, så vi generer dem så lidt som muligt. Det er de her messer selvfølgelig ikke med til at gøre, fordi det er en stressende oplevelse for de dyr at komme med. Det er jo vekselvarme dyr og krybdyr, så det vil sige, at de skal have varme på. Så det at blive hæftet ud og ind af biler og sådan noget, det er jo ikke, det er ikke en, en,
en optimal oplevelse for dem overhovedet. Men nu er det her også i et salgsøje med for de fleste af os, altså det er noget andet. Men det er ikke kæledyr. Og det skal folk ikke tro, det er. Heller ikke, når de køber dem. Det forsøger vi også med alt, hvad vi overhovedet kan, at forklare de folk, der køber noget her, at det er ikke et kæledyr. Og der kan det sammenlignes med fisk, den tager, at du heller ikke ud af kæler. Nej. Altså. Og cirka 3 minutter, så gør du ikke det mere. Ja, det er en speciel hobby. Ja. Billedet er der. Er det din egen, eller? Far. Nej, ikke den her. Det er Trynsborg, Kongenborg. Hvem leger der nu rundt her? Men det kan blive rigtigt. Det er svært. Mindre man kender folk, der ved, at de siger sådan er det, så er det sådan. Men dem er der bare, er for langt imellem. Hørt sådan det her messe? Jamen, vi startede det er jo mange år tilbage, men i hvert fald 2005 har vi jo kørt med de messer her. Og dengang startede vi jo i Danmark med, at der kun har været en enkelt på Sjælland, og så for de andre, som holder messer også, har der været en i Jylland også. Og der har ikke været så mange, men sådan, så bliver der flere og flere af dem. Jamen det er vel også noget med, at jo flere der ser de her kreaturer, han har sagt, jo flere begynder at interessere sig for det, og jo flere starter med en frø. Og ender med en kongekobra, eller hvad de hedder, alle de der. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det gør de ved, at de kommer her. Ja. Og som jeg siger, vi er ved at være oppe på 7 messer nu, sammen med ham, den anden, der holder messer også her i Danmark. Og det er egentlig meget i forhold til lille Danmark, ja, at holde alle de messer. Så på nær vinterhalvår, så er der jo faktisk messer hver måned, enten i Jylland, på Fyn eller på Sjælland, hvor man kan komme ind og få set lidt på diverse kryb. Så det er altså noget, der kommer tilbage næste år igen, det her? Ja. Det ser ud som om, det er en succes derinde. Ja, det gør det også, som parkeringspladsen, den vidner på derovre, den er proppet. Ja. Vi holder ude i vejen nu også. Så. Ja, vi holder derinde, og ser, om vi kan komme ud igen. Ja. Hvad man ellers kan sige, til gengæld så for, at vi har flere messer, så medlemstal i foreningen og sådan, det er faktisk tit faldende. Nok med, at folk finder informationerne på nettet. Ja. Men de kommer vel stadigvæk her for at købe ind, altså det gør de vel rare at se på dyrene, før man køber dem, i stedet for at få tilsendt et halvdødt i en plastpose. Ja, det er jo nemlig jo, altså det er helt klart det bedste. Det er her, folk lige slår til, giver mig lidt deres penge til at så bruge i dag, for at få lov til at se dyr stå og vende og dreje og sige, den her, det er den, jeg vil have, de tre andre, det vil jeg ikke have, det er den her, jo. Som du siger, hvis man køber den bare over nettet af en eller anden, så siger jamen, du overfører bare nogle penge, så sender jeg det. En af den der tætter, så får man en, og så må man bare acceptere det, man har fået. Det er folk ikke så vilde med. Jamen jeg vil sige tak for at vi fik lov til at komme, og så gå på landzone.dk på YouTube. Landzone.dk ude i en, der finder du os. til 32 minutter. Så vil jeg så bare sige, jamen, altså, hvad er det? Den her, den er fra 05, den siger, den er på vej til at være 8 år gammel, og den ser stadig over nu. Og den kommer direkte over for Ralph Davis. Der er en hel masse, som ligger i selve bombebilen til 32 minutter. Så vil jeg så bare sige, jamen, altså, hvad er det? Den her, den er fra 05, den siger, den er på vej til at være 8 år gammel, og den ser stadig over nu. Og den kommer direkte over for Ralph Davis.